Det er tid til en tur i skurvognen ude på Pier 4, hvor madpakken skal konsumeres. Men først må Svend Erik, eller Bumsen som han kaldes, lige en tur rundt om sin gummikæde. Har de bundet sådan en efter? Ja, alt muligt bagefter. Falder og ja. Okay. Container, det ved man aldrig, det skal man kigge efter. Så i kutteren, de sætter et eller andet bagpå? Ja, det gør jeg også. Jeg har sabber lavet mange dumme med at løfte deres bil op og alt muligt. Er det campingvognen, der står herude? Er det jer, der bor i den? Ja. Hvad? Det er det livsstil. Ja, det må det da være. Hvad laver I så, når I er fri? Drikker bajer og Bacardi om. Drikker bajer og Bacardi om? Ja, det er lidt forskelligt. Det er lige hvad man navner, du ikke har trukket til. Om sommeren, der griller man lidt og sådan noget, det er hyggeligt. Ja. Er man ansat i entreprenørbranchen, flytter man rundt til der, hvor der er arbejde. Gutterne her kommer fra forskellige steder i Jylland, og en enkelt kommer fra Fyn. Arbejdstiden kan godt ryge op på 12 til 13 timer. Man bor alligevel, der kan vi godt lave det. Man har aldrig hørt om 8 til 4 job. Det er ikke noget det her. Nej. Ikke for os. Nå skal vi så lave om aftenen, så går det helt galt med mand, det går ikke. Det kan jeg ikke blive mere traditionelt end 60-stjernen. 60-stjernen bavianrøv. Man har du aldrig hørt om madpyramiden? Ja, jeg har hørt om Kærbs pyramide. Ja. Ved Åby Rens er Bjarne færdig med at binde jern, og Christian har kun rosende ord til chefen. Ja, vi står her og nyder mit arbejde. Hvad? Jeg står der og nyder mit arbejde. Ja. Det var faktisk dejligt at komme ud og prøve det. Ja. Jeg tror da også sagtens, vi kan bruge dig. Vi har både bager og smed og tømmer og bankmænd. Jamen, så vil jeg bruge min ingeniør. Ingeniør, ja. Ja, men det er ikke så ingen da. Tilbage i skurvognen er Little Shit i gang med en anekdote. Jamen, vi havde lidt rejsskilt på Horsens slagteri, det nye slagteri i Horsens. Og der var jo stillet fint telt op, og vi holdt jo lidt før der ved 4-10, og vi fik jo lidt pilsner og lidt sager og pølser. Og så hen på aftenen, der fik vi sådan en pattegris der, ja. Og så kom der nogle af mine kollegaer her fra motorvejen af, en hel bus fuld jo. Ja, så kunne jeg jo ikke holde mig vågen, så faldt jeg jo i søvn, og blev smidt i campingvognen. Så om morgenen, da jeg vågnede op, der lå jeg jo fint med grisehovedet der på mig. Så det er jo sandt at gå lige siden jo. Du har ikke selv taget det med ind, eller hvad? Nej, det kan jeg ikke mindes i hvert fald. Det kan jeg ikke. Nej, men er det sådan, vi laver mange skære ting med hinanden. Og... Jamen, lad mig høre. Jeg må lige tage den med gaffel til. Det skal være ærligt, det betyder sgu ikke noget.